Jamen ideen til at lave det her, den opstod jo ganske enkelt ved, at jeg cyklede rundt her på havnen og kunne se min gamle arbejdsplads fuldstændig forandret til glas, stål og beton. Jamen, vi står her i hjertet af vores arbejdsliv, også der er gamle havnearbejdere. Vi har jo stukket hovederne sammen og synes nu, hvor havnen var så forandret, at vi burde have et monument af arbejdsfolk, der slider røven ud af bukserne, for at sige det mildt. Det er en vigtig historie, fordi det er det hårdt arbejdende, fysisk krævende arbejde, der har været grundlag for havnens og hele byens udvikling igennem rigtig mange år.